Vi er en seriøs bedemandsforretning, som sætter en ære i høj kvalitet og en imødekommende service. Jeg er selv eksamineret bedemand og tilknyttet foreningen Danske Bedemænd. Vi er en lokal bedemandsforretning, som dækker hele Odense Kommune med 2 kontorer, Nordfyns Kommune med kontor i Bogense og Assens Kommune med kontor i Tommerup. Begravelsesforretningen hviler på solidt og ærligt værdigrundlag, hvor ønsket om at opfylde de sidste ønsker for både afdøde og pårørende er i fokus. Tilgangen til vores arbejde er ønsket om at skabe tryghed og overblik i forløbet og sikre, at alt går 100% som aftalt. Vi kender vores ansvar og ved, at det ikke kan gøres om, så derfor er vi meget omhyggelige i alle sammenhænge. Vi gennemfører sikkert både kirkelige og borgerlige handlinger, ligesom vi gerne er behjælpelige med handlinger, som er baseret på andre trosretninger. En bedemands fornemste opgave er at være pårørendes rådgiver og vejleder i et vigtigt forløb, hvor den sidste afsked ikke kan gøres op. Ligeledes er det vores opgave at sikre, at den afdødes eventuelle sidste ønsker bliver imødekommet i det omfang, det er lovmæssigt eller praktisk muligt. Den første fase er en indledende samtale, hvor der drøftes, hvilke ønsker afdøde eller de pårørende har til selvbehandlingen. Her aftales det, hvilke opgaver bedemanden skal håndtere, og hvilke opgaver man eventuelt selv ønsker at ordne. Kontakt os per telefon, på vores hjemmeside, eller mød os på Google+ eller Facebook. En god afsked tages med bedemanden Peter Clemmensen.